Du er ikke vokset op med tro, og du er ikke medlem af Folkekirken? Mm. Nej. Føler du dig nogensinde fristet til at tro? Ja, altså det kommer an på, hvad tro er. Altså, fordi jeg synes bestemt, jeg er vokset op med tro. Troen på, at man kan skabe en bedre fremtid, hvis man kæmper for det. Ikke? Det, jeg ikke er vokset op med, det er sådan en religiøs tro. Og troen på, at der er et eller andet, der går ud over det, vi ved, eller sådan, som har skabt os. Og det føler jeg mig fristet til at tro på tit. Altså, jeg tror også endda, at jeg er sådan lidt tror på, at der er energier. Jeg har den der livssætning, der hedder, livet er, hvad man gør det til. Så hvis man ligesom tror på, at universet vil egentlig godt, så bliver man også belønnet. Og det er jo overtroisk, men det har jeg altså troet på af en eller anden grund. Og så en lidt mærkelig ting, men som fylder meget, det er, jeg kan næsten ikke holde tanken ud om, at det skulle stoppe, når vi dør. Eller at alt det skønne, som man har oplevet sammen med nogen, man elsker, skulle stoppe, når man dør. Så der kan det godt være fristende at så tro på, at der så sker noget bagefter. Om jeg egentlig tror det, det ved jeg ikke, men man kan godt håbe det. Og hvornår er noget tro, og hvornår er noget håb? Det er også en kamp, der er inde i mig.